Hej, velkommen til den her video. I dag vil mig og min veninde Anna lave en skolesketch, så vi håber, at du vil nyde den. Og lad os bare komme i gang. Ja. Men først vil vi lige vise jer alle personlighederne, der er. Der er selvfølgelig læreren sammen med mig. Vika. Hej, jeg hedder Vika, og jeg er den dumme. Jeg er Gustav, og hvis du rører mig, så slår jeg dig. Hej, jeg hedder Katja, og jeg er bare den kloge, fordi jeg er mega god til matematik. Og jeg har lavet hele testen korrekt. Hej, jeg hedder Lærke, og det er min far, giver mig alt for lidt lommepenge. Altså, what? Prøv lige at se det her. Ja, han er seriøst. I dag skal jeg bare leve en dag kun med 100.000. Altså, what? Og så har jeg selvfølgelig også en punkt. Og nogle gudtænder i ringen. Jeg synes, det er bare det eneste. Altså, hvorfor er jeg så jeg hedder... Nå, jeg for helvede Isabella. Jeg hedder Isa, og jeg er meget god til TikTok og alt det der også. Tak, Isabella. Og nyd den her video rigtig godt. Hej hej. Når man er test i skolen. Godmorgen, klasse. I dag skal vi have... Du må ikke spise pizza i timen. Tak. Med så sagt, så skal vi have en test i dag. Jeg skal op og lave den på biblioteket. Forstået? I må ikke larme. Hvis jeg kan høre jer helt ned ad gangen. Okay? Jeg siger det altså til min mor. Ja, men jeg må ikke kunne høre det ned ad gangen, okay? Okay. Så ved I godt, hvad der sker i gods. Nu væltede min plante også, altså. Ingen chips. Ingen går herop. Jeg er nede på biblioteket. Hvis jeg hører larm nede i gangen, så ved I godt, hvad der sker. Får ikke nogen slikkepinde til os test, som I plejer. Hvis I larmer nede i gangen. Nu er I stille, indtil jeg kommer tilbage igen. I må lege med det, I har med, eller lave et eller andet. Men I larmer ikke. Husk, ingen larm overhovedet, okay? Okay. Godt så. Yay! Åh, det giver mine chips henne. Nu skal jeg have noget slik. Nu er jeg voksen. Hvad er der lige sket herinde? Vika? Nej. Vika, du rydder lige alt det her op. Og imens Vika lige rydder alt det her op. Det er ligesom dig, der har gjort det. Ryd op nu. Og hvor er dit slikpapir? Det har jeg spist. Vika! Det er ikke mig! Vika, ryd op. Lige nu. Det er også det, jeg gør. Tag tingene rundt om os. Sådan der, tak. Jo, Vika. Godt. Godt, Vika. Du fik ryddet op.
Alt er fint. I får stadigvæk jeres slikkepind. Alt er godt igen. Godt så. Alle sammen sæt jer ned på jeres pladser lige nu, også dig, Lærke. Nu læser jeg matematiktesten op. Lærke, tag dine fødder ned fra Gustavs bord. Lige nu. Ved du, hvem min far er? Jeg ved godt, hvem din far er. Nu tager du fødderne ned fra Gustavs bord. Okay, jeg lader det godt, tak. leve. Nu læser jeg den her matematiktest op. Regn stykkerne. Og de går så ud på 3 x 3, 2 x 4, 5 x 8, 10 x 20, 10 x 10, 20 x 100, 2 x 2, 4 x 4, 8 x 8, 16 x 16. Okay? Nu vil jeg gerne bede Lærke komme herop og tage sin matematiktest. Nej, jeg kommer så lidt lommepenge. Jeg er ligeglad, Lærke. Kom herop og tag dine ting. Du skal lave matematiktesten, du skal ikke tælle penge nu. Ja. Det er selvfølgelig mig, det her lort. Tak. Ved du hvad, jeg tager lige de der penge fra dig. Nu tager jeg lige de der penge fra dig. Kom her. Giv mig. Nej. Giv mig. Fucking mine penge. Jeg giver dem tilbage efter skole. Vi skal have test nu. Jeg fucking siger det til din far, han bliver fyret. Godt. Så. Ej, Isabella, det finder jeg mig faktisk ikke i det der. Jeg vil gerne have, at du sætter det ned. Du skal faktisk have din matematiktest nu. Det vil jeg finde mig i det der. Kom herop. Giv mig din telefon. Bro. Giv mig din telefon. Jeg filmer dig, jeg filmer dig. Jeg filmer dig. Du skal ikke tage min telefon på den her måde. Det skal jeg. Du gider ikke for efter. Bliver nødt til at tage din telefon. Og jeg håber ikke, du har din anden telefon med. Det finder jeg ikke i. Okay. Isabella, du vil jeg gerne have, du tager din matematiktest. Tak. Jeg søger lige efter din anden telefon, så du ikke har en lommeregner. Nu kigger jeg altså lige efter din telefon, fordi du plejer at have den her på. Nej! Tak. Nej. Du kan ikke snyde dig for matematik. Jo, jeg kan. Det kan du altså ikke. Det kan du altså ikke, og det vil jeg ikke have, for du skal ikke have nogen lommeregner. Ved du hvad? Ved du hvad, vi kan godt lave en iPhone, så får du bare ikke nogen slikkepinde, mens du laver test. Ej, ved du hvad, jeg er pisse. Ej, så får du ikke nogen slikkepinde. Godt. Okay, nu vil jeg gerne have Katja op. Hvor er Katja? Er hun gået på toilettet? Oh my god. Hvorfor er hun så dum? Hun er ikke dum, hun er faktisk den klogeste her i klassen. Ja, hun skider hele tiden. Okay, nu fortæller jeg dig lige en ting. Nu fortæller jeg dig lige en ting. Katja er ikke dum. Jo, Hun er gået på toilettet. Og hvad så resten med alle andre? Det er altså meget øjse. Vi venter hele tiden på hende, når vi skal se en film. Hun skider hele tiden på det lorte popcorn. Så jeg gider ikke mere. Altså, Hun går på toilettet præcis som alle os andre. nej. Jo. Og nu gider jeg ikke høre mere fra dig. Okay. Okay? Godt. Okay. Tak. Okay. Det vil jeg simpelthen ikke have, at du siger igen, okay? Isabella? Godt, tak. Ja. Så venter vi lige på Katja. Men imens kan jeg lige give den til... der kommer Katja. Du kommer for sent til test. Gud, er der test i dag? Ja. Fem, mand. Jamen, du er så sød, Katja. Vil du komme her og fortælle din test? Vil du komme her og fortælle din test? Ja. Ja, godt, Katja. Mega godt. Ja. Hvor er du sød, Katja. Nu vil jeg gerne have Vega op. Okay. Godt, Vega. Det er bare fedt. Jeg gider ikke at lave test. Gustav, han er lige på toilettet, så jeg giver ham bare testen. Nu vil jeg gerne have, at I alle sammen laver testen. Okay? Imens går jeg lige på toilettet. Jeg laver I bare jeres test, mens du går på toilettet. Godt, tak.
når der er frikvarter. Godt. Der er altså stille i klassen nu, og så fordi at vokalerne de er rigtige. Well, der er frikvarter nu. Gå lige ud, der skal lige vise dig noget, Vika. Okay. Er det sej, cool skolelærer, okay? Ja. Wow. Mega flot, Vika. High five. Nu skal vi ind for at have timen, okay? Okay. Hej, Anna. Vi skal lave vores film i dag. Og jeg fik ikke jeres slikkepind i testen, så jeg deler slikkepindene ud. Vi skal lave jeres film, så nu deler jeg lige en slikkepind ud til jer. Wow, jeg fik den flotte. Hvad med mig? Du har fået slikkepind. Hvorfor har de så andre fået? Det har de ikke. Det har de ikke. Der er masser af slikkepind. Godt. Nu laver jeg jeres film, og jeg vil gerne se dem alle sammen. Hvis ikke når det, så ser jeg dem bare på mandag. 20 hours later. Okay. I har fri nu, så alt jeg vil sige, det er tak, og vi ses i morgen. Og vi når ikke at se jeres film, desværre, men vi ser dem bare i morgen, okay? Yay! Hej, hej. Og alt, hvad vi vil sige i dag er tak, fordi I så med i den her video, og vi ses i min næste video. Ja. Hej, hej. Hej, hej.